Hej, nu er vi jo hjemme. Jeg ved ikke hvor længe, og det vil være forår. Det vil være forår. Så vi er gået i gang med at plante ting. Og det vil jeg tage jer med på her. Jeg har, vi elsker æbler. Og jeg har fundet sådan nogle æblekerner i vores æbler her, som egentlig er lagt i vand. Fordi de var faktisk begyndt at spire. Så når, hvis I vil være med på det her forsøg her, så skal I tage kernerne fra nogle æbler. Og så skal I lige lægge dem i noget vand, og så lige se, om de spirer. Og det skal selvfølgelig være i stuetemperatur, sådan, så det er varmt. Ikke? Ja, nej. Kan I se, der spirer? Nej, se. Det betyder, at den er grøn. Og det, jeg så simpelthen gør her, det er, at jeg lægger dem ned i noget jord her, ikke? Og jeg lægger nogle stykker ned i her, fordi at jeg ikke... Jeg tager dem, der er begyndt at spire. Jeg ved ikke, hvor meget. Og så skal det selvfølgelig over en større en, hvis det er. Der er en til her. Den ligger vi også med i her. Dut. Og jeg tror også, denne her var lidt begyndt at spire. Dut, dut, dut. De andre har jeg ikke. Jeg tror faktisk, jeg lader dem ligge i vandet, og så ser om de kan komme ned i her. Men det jeg så gør nu... Pas nu lige på hovedskærmen. Ja, selvfølgelig. Nu skal det her jord have lidt vand. Og så har jeg... Samler jeg lige op her. Nu har jeg lige givet lidt vand her. Og op på børnenes værelse vil jeg... Der er altid sol nemlig. Der vil jeg lave en lille køkkenhave, hvor mit hår det sidder godt i dag. Til ligesom... Vi kan begynde at vokse. Men lad os lige vise dig. Så her, det kommer til at være æbletræer. Det der var faktisk tomater, jeg plantede i går, og jeg vil gerne vise jer, hvordan jeg egentlig gjorde. Men det, jeg gjorde, det var i denne her, der skar jeg med en skive tomat af. Lavet her, tog jeg nogle kerner. Og i den der, der... hvad havde vi gjort der? Det var nogle små skiver stykker, som jeg bare havde skåret stykker. Så for ligesom at se, hvad der virker bedst. Og det her er faktisk sådan en snackpeber helt fra sidste år, der har overlevet herinde. Og den er ved det tredje gang, den kommer med frugter her. Så jeg tænker, at den her ender med at blive sådan en helt lille drivhus-ting heroppe. Men så det er æbletræerne, vi er ved at plante her. Det skal vi lige have skrevet på en lille pind. Vi går videre i køkkenhaven, ikke? Vi skal lige lægge de her ærter i blød, fordi det skal man gerne, inden vi putter jord, dem ned i jord. Og så i år, der prøver jeg at forspire dem i denne her. For sidste år, der gjorde jeg det over flere gange ude i haven. Og fuglene pludselig man ved med at spise dem. Så hvis Zoe starter her... Der skal lige hældes lidt vand ned på dem der. Kan du det? Det var godt, tror jeg. Så lader vi lige dem ligge her i det der vand der. Godt. Se, så skal vi have, så tænker jeg nu, skal jeg lige se, om vi kan have det. Der skal, så vi laver nogle solsikker, og så laver vi nogle krasker. Nogle pyntekrasker, ikke også? Og dem tænker jeg skal være her i pyntekræskarne, tror jeg, ikke også? Ja. Godt. Så putter du lige lidt jord op i de her to skam, og så kan Zoe gøre det bagefter. Jeg gør havet. Med bagerhavet. Godt. Ikke mere der nu. Nu er der meget, ikke også? Så putter du jord her hen i. Nu skriver jeg lige Hailey her. Kan du putte jord i? Okay. Hailey. Put lidt mere vand lidt i. Der, stop. Og så hen i den anden. Stop. Perfekt, skat. Så skal vi lige skrive, der var en af dem her, der stod solsikker på. Fordi så stikker jeg den her hernede i, så vi ved, det er solsikker. Og så vil du putte stadig jord i, ikke også? Ja. Der skal meget jord i. Ja, derfor det.
Nå, nu er vi gået i gang med at putte jorden ned til der, hvor græskarkernerne skal være. Og det er det sidste, vi skal have plantet nu. Ja, dem de skal ligge der i til i morgen, tror jeg. Ja, og så planter de i morgen. Så putter vi dem ned i jord i morgen, ikke? Så planter de. Putter du jord ned i, så? Masser af jord. Der skal meget jord derned. Kan du det? Skytpyt, du skal ud i bad lige om lidt, ikke? Ja. Hele ligger 1, 2, 3 der. Og så jeg kan lige lave huller her, så kan du se, hvor de skal ligge ned. Og du ligger det der, hvor der er huller. Ja. Så dypper I dem ned i. Vi vil lave flere videoer, hvor vi vil vise jer, hvordan det går med de ting, vi har plantet, om det bliver til noget. Så følg endelig med, når der kommer nye videoer. Det kan også være, at vi tilføjer nogle nye ting i det, vi planter. Så husk at følge med.